Hvis du starter med at skulle fortælle lidt om dig selv, ikke sådan personligt, hvordan du ligesom er, men sådan baggrundsviden omkring, hvorfor du både blev frisør, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at i Holbæk er der jo sindssygt mange frisører, men du kan jo lidt noget andet, og har lidt nogle andre specialer, end de andre frisører her i Holbæk har. Mm-hmm. Så det kunne jeg godt tænke mig at vide, hvorfor det er, at du har valgt lige præcis det. Ja. Mm. Jeg er uddannet i 80'erne, og faktisk hos en, som fik brystkræft, og som kom ind i et forløb med, så hvor hun skulle have på ryg. Ja. Så var jeg væk fra faget en del år, på grund af min mand. Han havde jobs i hele Danmark, så jeg flyttede meget rundt, og det var lidt svært også i forhold til et barn, når man var alene omkring det. Mm. Så jeg har været sådan on and off frisør, men inden for det sidste, fra år 2000, så har jeg arbejdet udelukkende mere eller mindre med kun frisørarbejde. Ja. Og da jeg skulle åbne her, der var jeg et sted her i Holbæk hos en frisør, og jeg så siger så til en af mine mandlige kunder, så siger jeg, skal jeg åbne selv, og jeg skal have en niche, hvad skal det være? Og så siger han faktisk, du skal handle med på rykker, Janne. Og så siger han, det skal jeg da. Ja. Altså det lå der helt til højre benet, så hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Mm. Så det er faktisk på det grundlag, så jeg tog det meget personligt, da han sagde, at jeg skulle arbejde med på rykker, fordi det synes han var rigtig godt, og han kendte jo også en, der arbejdede med på rykker i forvejen. Så du blev ligesom bare, da det ligesom blev nævnt for dig, så var du bare sikker selvfølgelig, i det. Jamen det skal jeg da, det skal jeg da, ikke også? Okay. Og det er faktisk derfor, så jeg begyndt så at finde ud af, hvem skal handle med, hvem skal være min leverandør, og er meget kvalitetsbevidst, så det skal ikke være, man skal sige, det skal ikke være party, det skal ikke være spøg og skæmt på rykker overhovedet. Der er meget ståfast på mit sted. Jeg går aldrig nogensinde på kompromis med en paryk, og heller ikke den, der går ud af døren. Mm-hmm. Så det er meget som det er kvalitet her hele vejen igennem, ikke også? Jo. Og det tror jeg også, at dem, som får parykker, kan ikke genkende mig til. Ja, mærke. Ja, de kan mærke, at jeg går ikke på kompromis. De kommer først til at gå ud af døren, når den sidder rigtigt, ikke også? Ja. Selvfølgelig former på ryggen så også efter hovedform og sådan nogle ting, så de kommer som regel igen, altså 90% kommer igen, man måske skal tilpasse pandehåret eller ved ørerne eller i nakken, hvis det er en korthårs paryk, jamen så kommer de jo igen, ikke også? Jo. Så det er det. Okay. Så det var egentlig ikke fordi, at du altid har tænkt, at det var parykker og den vej, du ligesom ville gå, men det kom ligesom bare... Jeg skulle have en niche. Jeg skulle have noget, som andre i Holbæk ikke havde. Ja. Og jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var. Nej. Og jeg tænkte, jeg skal ikke have extensions. Jo, det skulle jeg jo have med næver. Det var slet ikke det, som der skulle være min hoved, som skulle være min niche. Ja. Nej, det skulle bare være meget anderledes. Og vi havde jo ikke noget i Holbæk, der er rart at være, ikke også? Ja. Altså det er sådan, hvis der står 4 frisører, så tror jeg ikke, at det er der, man vælger at få personligt. Det er grænseoverskridende, når man kommer ind og så skal kigge hen på mine hylder. Hvad er der egentlig, ikke også? Hvad kan det her, jeg skal have det? Der er også nogen, der kommer ind for at se, om det er her, de skal have på ryg. Ja. Eller om de skal finde noget inde i byen. Men de ender med at så være her, når de først har været inde. Hvad har hår af betydning for dig? Når du ikke skal tænke sådan arbejdsmæssigt, det må gerne være personligt, men det må også gerne være sådan, det første, der sådan kommer, når du tænker på ordet hår. Jamen, det er jo ens personlighed. Ja. Det er jo det, jeg tænker, når jeg tænker hår, ikke også? Mm-hmm. Det er ens personlighed. Hvad er det, hvad føler du dig bedst tilpas med? Ja. Føler du dig bedst tilpas med også at have din læbestift på, og håret ser ud af helvede til? Mm-hmm. Eller er det håret, der skal stå? Ja. Det behøver ikke være knivskarpt, men hvordan har du det bedst? Jeg har det bedst, hvis jeg... For eksempel, jeg kan bedst lide med langhåret. Jeg bryder mig ikke om at være korthåret. Det er håret, altså det er min personlighed. Ja. Det er det, når jeg tænker hår, det er ens personlighed. Så du kan ligesom godt sådan spejle det op af sådan social identitet også, når du kigger på folk ude på gaden. Det har jeg i hvert fald selv lagt mærke til, når man er i faget. Så kigger man altid lidt på folks hår. Men sådan, når du har kendskab til folk, eller kigger på folk ude på gaden, eller ser noget tv, så er hår også en del af deres person. Det er en del af deres personlighed. Jeg synes, det afspejler så meget, altså ens personlighed i det hår, ikke også? Hvem de er, hvordan, om det er velplejet, altså er det krøllet, er det farvet, hvor meget stor udvoksning er der. Jeg ved det også godt, der kan også godt være
altså, der er rigtig mange ting i det, ikke også? Hvad er det lige? Ja. Jeg ser altid på hår. Altså, det er virkelig blevet en folkesygdom. Virkelig skadet. Så også ved at så have været så mange år i faget, været over 40 år, altså 40 år i faget, ikke også? Altså, det bliver bare, det bliver jo en del af det, ikke? Du ligesom handler dine parykker og sådan noget. Hvad kan du fortælle mig om, hvordan parykkerne ligesom bliver lavet? Altså sådan, hvordan, ved du, hvor de bliver fremstillet? Og... Jeg ved godt, hvor de fremstilles hen, ikke også? Altså, og handler du kun med Danmark, eller? Ja, det er jo en dansk leverandør, men selvfølgelig, de er jo ikke produceret i Danmark, det skal vi lige huske på, ikke også? For der er ikke nogen fabrikker herhjemme. Og de der fabrikker, som der laver parykker, Spanien og USA og Kina er sådan lidt for sig, fordi det er ikke der, hvor min leverandør handler. Tyskland og Spanien og USA. Ikke? Men de er faktisk, det er jo ikke altid, du kan få lov til at komme ind på deres fabrikker, fordi det er så hemmeligt. Ja. Det er lidt lige så hemmeligt som i en diamantmine faktisk. Ja. Men dem, der er virkelig inkarneret, som ved, altså med parykker, hvem der er leverandør, så kan de jo se, hvor de er lavet henne. For det er, at en kunde, patient, du kaldte det en klient. Ja, jeg kalder det en klient. Ligesom kontakter dig, eller sådan, skriver til dig. Hvad sker der fra der, til de går ud af din dør med en paryk? Jamen, de ringer som regel, eller så kommer de ind, ikke også? Det er meget sjældent, at jeg får en mail på det. Men de kommer ind, og så kigger vi lidt på det der, og så siger det bedst at have en aftale med mig, fordi så er det 1 til 1. Og i mens jeg står så taler med vedkommende, som min kunde, klient, så finder jeg ud af, hvad det er for noget, hvilket behov der er, og så har jeg som regel altid bestilt. Så kan jeg nå at bestille en prøvepakke hjem til min klient, og så er den klar, når hun kommer. Ja. Og så prøver vi, og hvis der er noget, der ikke passer, så finder vi ud af noget andet. Skal det være en anden farve? Skal det være noget, der er større? Eller skal det være noget, der er mindre? Skal det være noget, der er kortere? Skal det være noget, der er længere? Og så efter, så bestiller jeg en ny prøvepakke hjem. Og det er jo som regel fra dag til dag leveringer, jeg har. Ja. Og de her prøvepakker, hvad indebærer det? Det indebærer, at jeg får måske et sted mellem 6 og 10 parykker hjem, som vi så prøver, ikke også? Ja, for ligesom at finde ud af, hvad er bedst til dig, ikke også? Kan du bedre lide, der er skilning i den ene side, og skilning til den anden side. Du er som regel altid født med en skilning i hjertesiden. Ja. Ej, det vidste jeg faktisk ikke. Nej, men de er som regel altid født med en skilning i hjertesiden. Der må være en grund til det. Og så går de herfra med den, og så tager også håret af, hvis de vil have det. Så. Jeg også, at du igennem tiden ligesom har opbygget en eller anden form for anderledes kunderådgivning, måske end så mange frisører, der farver hår. Man skal i hvert fald være det. Kunderådgivning, kundevejledning, det er noget vejledning, ikke også? Og den der empati og tryghed, altså, jeg tror, det er den, som man lærer over tid, ikke også? Altså, man kan jo se, det lyser jo langt ud, så man kan se, hvad de skal ind efter, ikke også? Det er ikke fordi, de kommer ind for at have en tid til, at de skal farve bryn og vipper eller klippe pandehår. Det kan du se. Altså, det lærer du også at se, og så ser, okay, det kommer der en, nu kommer der en, ikke også? Altså, det kan jeg se. Så er du sådan med tiden blevet mere sådan rustet til at tage imod de her... Menneske kender, ikke også? Ja. Kender typen på. Altså, det er gang, det er det hele. Hvordan man kommer jo nedtrykt, altså gang, det er nogle tunge skridt. Ja, for jeg tænker, at der ligger noget andet arbejde i det her med, at man jo som frisør skal være åben og smilende og glad og snakke med sine kunder, men det er jo noget helt andet det her med, at du skal få noget så sårbart for et menneske, du ikke kender. Jamen lige præcis. Og du så ender med at gøre dit, for at de i hvert fald går glade ud af situationen. Ja. Altså tryghed, ikke også? Jeg tror, den der empatien af, at de egentlig gerne vil have, måske, at jeg rører ved dem, ikke også? Det er jo også meget sådan, det er også, kommer også i deres hjem, hvis der er nogen, der ikke kan komme her, ikke også? Altså, så kommer jeg også til dem, og så er jeg udkørende på den konto også, ikke? Ja. Så. Det er nemlig, det er ikke for alle, altså det er ikke alle, der kan håndtere det. Jamen det tilgang til mennesker, ikke også? Altså,
Ja, der er enormt mange følelser forbundet. Ja, men altså det er det der med, hvordan, ikke hvordan du ser ud, men det er tilgangen til mennesket, tror jeg. Ja. Hvordan møder du mennesket, ikke også? Jeg tror, det er virkelig vigtigt, at du ikke udstråler noget, altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. At du egentlig er neutral i din udstråling på et eller andet. Man skal i hvert fald ikke agere, her kommer jeg, og nu skal du bare se her, nu skal du lige bum, og 1, 2, 3, 7 hangs, vi tager lige den her på, farvel igen, kapching, det er slet ikke det. Selvfølgelig tjener jeg også nogle penge på det, det skal slet ikke være nogen hemmelighed. Nej. Og det er en stor niche, jeg har, men jeg har også selv arbejdet for den, ikke? Og jeg passer på den, og jeg ved, hvordan jeg skal passe på den, ved at værne om mine kunder, eller om mine klienter på den konto. Ja, der kommer. Der er jo selvfølgelig en masse, tænker jeg, der er syge, men hvad har du egentlig flest af? Altså jeg tænker, kommer der mænd, der, altså, det er jo blevet i hvert fald mere populært også på internettet, at man ser de her tupéer, og at de ligesom hårdtag hos mænd, det er jo blevet, altså det er jo fremskrevet meget i alderen, altså at det bliver tidligere og tidligere, og nu, jeg kender ikke nogen fra Danmark rigtigt, men jeg har set meget i USA, at alopecia er også blevet altså på de sociale medier meget fremskredende. Altså sådan, hvad oplever du, at sådan mennesker og typer, der kommer her? Altså det er hovedsageligt, cancerramte. Ja. Det er hovedsageligt cancerramte, der kommer her. Jeg har ikke så mange, som der kommer og får toupé. Jeg har mænd, som får paryk i forhold til kræftforløb, ikke også? Okay. Selvfølgelig har jeg også alopecia-ramte, og psoriasisgigt, dem har jeg også. Altså jeg har også dem, der er plet, altså bare sporadiske, ikke også? Men hvad gør du ved det? Er det sådan helt paryk? Nej, så laver jeg en lille bitte top af noget, klipper pænt til, og så får vi det enten klistret på, eller så limer vi det på, ikke også? Okay. Og så kommer de her for det skifte. Og hvis det er med tape, så gør de det selv. Men hvor man egentlig kun bruger nogle toppe, det ved jeg ikke, om du har hørt og set, hvor man klipser det på. Ja. Det gør man også for dem, som der egentlig har meget tyndt hår. Altså også lider af nogle andre hudsygdomme, ikke også? Hvor man mister håret. Ja, hvor man simpelthen bruger det her med stadig. Nej, du bruger stadigvæk dit eget, ikke også? Og du har jo som regel vildt bitte sporadisk, lidt hår på, ikke også? Man kan sagtens få en lille klips til og så sætte på, og så det sidder. Så du egentlig har muligheden for at så tage det af igen om aftenen, ligesom en almindelig paryk, frem for at det skal limes på. Man skal simpelthen, du har også set, at man fjerner noget af håret, for at man kan komme. Det behøver man ikke, altså. Det er mere damer, at jeg taler om nu også. Ja, selvfølgelig. Ja, der har jeg altså nogle, hvor jeg klipser det på, hvor det er et toppe, hvor der bliver bestilt hjem til dem. Yderligere uddannelse for at være i det sted, du er nu? Det har jeg jo ikke gjort. Jeg har jo brugt min erfaring fra. Og bare opbygget det op. Og så bygget op. Og det, som jeg kan i dag, ud over det, hvad jeg kunne, det er noget, jeg har lært mig selv. Og tænkt, det her, det må kunne gøres på en anden måde. Altså, begynder også. Det kan godt være, det koster en paryk i ny og næ, men sådan er det jo. Ja. Men jeg er jo blevet det klogere, ikke også? Ja. Og der er jo også mange gange, så holder jeg jo det meget sådan, det er min viden, det ved, hvad jeg ved, hvad jeg kan gøre ved det her udfordring. Jeg siger ikke, at jeg har nogle problemer med mine paryk, kun jeg har en udfordring. Om det er kemoramte patienter eller andre, sådan, hvis vi skal prøve at holde det lidt uden om sådan sygdommen. Ja. Men sådan, hvad er det største og sværeste emotionelle taleemne, når de ligesom sætter sig? Hvad er det, du kan fornemme? Sådan, jeg tænker sådan, er det for eksempel, at de mister håret, at det betyder sindssygt meget for dem? Fordi man tænker jo tit... Det er tabuemne. Vi skal ikke tale om det. Det er forfængelighed. Ja. Det er simpelthen forfængelighed og tabu. Ja. Fordi jeg tænker jo, at udefra set, så som frisør, så det er bare hår. Altså, men jeg er jo også forfængelig omkring mit eget hår. Det skulle slet ikke være sådan, men jeg tænker jo, som du er syg. Sådan har jeg det ikke. Jeg har aldrig nogensinde sagt, det er bare hår. Aldrig. Men det kan jeg også sindssygt godt forstå, når jeg sidder her. Ja. Altså at høre sådan en intuition omkring det, så kan jeg jo sindssygt godt forstå. Ja. Men du ved, så man tænker jo bare, at de her mennesker er syge. Selvfølgelig skal de tage imod behandling, koste det hår, det kan koste. Men så oplever du, at der er nogen, der sådan, altså, slet ikke er klar? Altså, de er jo aldrig klar. Du bliver jo aldrig klar til at skal have fjernet dit hår, uanset hvem du så er, uanset om du er mand eller ej. Hvis du har hår i forvejen,
så er du aldrig nogensinde klar. Du bliver aldrig nogensinde klar til det. Nej, og du sagde også før, at der faktisk var mænd, der fik parykker. Ja, ja. Det er jeg ret overrasket over, fordi jeg tænkte, at det er de ligeglade med. Men ja. det er de faktisk ikke. Mere, måske lidt mere lovligt, kan man sige, at mændene går uden hår. Vi gør det ikke også, fordi når vi kvinder gør det, så er vi syge. Ja. Er jo født med hårsække. Alle er født med hårsække. Ja. Nogle kommer ud som skaldet, nogle kommer ud med en masse hår på hovedet, men vi er født med det, ikke også? Ja. Så vi har egentlig krav på ret til at have hår. Ja, men det kommer jeg også ind på i min skriftlige opgave, det her med, at hår jo rent faktisk også har en betydning og er en grund. Ja. Ligesom vi har øjenvipper og øjenbryn for at beskytte vores øjne. Lige præcis. Der er jo en grund til, det er jo ikke bare en accessory. Vi sætter nogle 2 kategorier. Dem, som der ikke var syge, og dem, der er syge. Dem, der ikke var syge, som bliver syge og skal miste håret på grund af medicin, jamen det er jo en kamp for dem. Det er jo en kamp at gå op ad de der 2 trin, jeg har op til, og så skal sætte sig ind og fortælle, hvad det er at man er gang i, ikke også? Men som jeg siger, men hvad jeg oplever, det er jo, at man kommer ind, og man står der og trisser og får blødt det lidt op med gap og altså sæt dig stille og roligt. Jeg har nogle brochurer, du kan kigge i, og så fortæller jeg sådan, men det, jeg kan godt se det der det er noget, du skal igennem, siger jeg så, og uanset om du vil eller ej, så kommer du igennem det. Og der går en måned, fra man har den der, det fylder rigtig meget, der er blodprøver, der er kemo, og så skal man til det ene, så skal man til det andet, og så skal man også lige pludselig have på ryggen, så skal man have tid til på ryggen. Så er der ikke noget hjemme på hylden, fordi det havde hun ikke, så må jeg ned igen, og det er meget, der er virkelig en kalender, som bum. Ja. Men det der, når de så har fået den på ryggen, så går der en måned, så er det blevet en del af dem, så det er ikke det, der fylder mere. Så er det sygdommen, der fylder, kan man sige. Nu skal jeg blive rask, jeg plejer den lige pludselig. Selvfølgelig hjælper jeg dem, jeg holder dem i hånden rigtig, rigtig meget. Rigtig langt i forløbet, ikke også? Men det får jeg også cadeau for, ved jeg. Altså cancer, men dem, som der så er alopecia eller anden, det er sådan lidt mere overvejelse hele tiden. Jeg skal lige overveje, skal jeg have paryk, fordi jeg har den der hudsygdom, hvor jeg mister håret, og jeg skal lige overveje, jeg skal lige se, hvad kan du bestille hjem til mig, og hvad er mulighederne? Ja. Fordi der er jo mange flere muligheder. Jeg kan sige, selvfølgelig er der også det andet, men du bliver jo skaldet som regel. Når du kommer til at ligne en trold, ikke? Altså, der er jo lidt svært at sætte en top på noget, der ikke er man kan sætte på, vel? Men det andet, der er mange flere muligheder. Jeg lægger mærke til, at du bruger 2 ord meget. Ja. Det er tryghed og så empati. Ja. Og det er jo 2 helt vildt vigtige og gode egenskaber. Og jeg tror også, at det er måske der, hvor jeg har vundet så meget indpas. For jeg ved, det er det der med at hjælpe mennesker. Ja. Så lige pludselig giver det jo en mening med, at jeg ville have været præst, og ikke blev det, men er havnet her. Så et eller andet sted, så er der jo mening med galskaben, ikke også? Jeg synes, det er fedt, men altså det der med at så arbejde med det giver jo mig meget retur også. Ja. Altså det er jo også sådan nogle ting. Det er jo ikke kun mig, der giver, men jeg får virkelig meget returgrader, ikke altid fordi de skal have håret af, men fordi at det lykkes, at vi nåede i mål, ikke også? Altså det er jo sådan nogle ting, hvor så får man et kram, ikke også? Og man og de mennesker, de kommer stadigvæk her, og de skifter så frisør, fordi at man så har gjort en god gerning for dem, ikke også? Og min mor, hun sagde, og så du gjorde så meget for min mor, så det er mit arbejde, ikke? Ja. Det skal jo ikke have en pilsdag for. Det jeg helst vil væk fra, men det man også må acceptere, det er, når du tænker på parykker, så det første jeg tænker på, det er sygdom. Ja, det gør man jo. Og så når jeg tænker videre over det, så er der også noget med kunstnere, når de optræder og så videre. Ja. Der er jo en hel verden inden for parykker. Der er så meget. Der er ingen steder i Danmark, hvor de sidder og syr parykker mere. De sidder i Toftil i Aalborg, og altså Toftil laver de nogle små toppe, sådan nogle her, hvor de selv sidder og laver dem. Men ellers så er der ikke nogen steder.